Hej og velkommen til denne vejledningsvideo. Her vil jeg vise dig, hvordan du lettest pakker dit træ ud af emballagen. Hernede i bunden af emballagen, der er den tablet, og der er det lettest bare lige at skære den op. Hvorimod oppe i toppen af emballagen, der er den klipset med kobberklips, som er noget mere besværligt at have med at gøre. Når man så har fået åbnet træemballagen, så trækker man bare træet ud. Og der kan man så se, at træet er også plastikballeret indeni. Og så skal man bare lige så forsigtigt på lidt plastikken. Og som man kan se, så ligger der lidt nåle herinde. Der vil altid være lidt nålefald. Det kan simpelthen ikke undgås. Hvis man så er lidt forsigtig, når man lige trækker det ud, så behøver man heller ikke have nåle i hele stuen. Så fat i en af de her tyk bundgren hernede. Så bare træk det ud, lige så stille og roligt. Så er det sådan set klar til at montere den i min juletræsrod.